I dag er uden tvivl den største dag i mit liv, og det føles nærmest helt uvirkeligt at kunne stå her i dag og kunne kalde dig for min kone. Der er ingen andre i hele verden, jeg kunne forestille mig at bruge et helt liv sammen med. Og jeg føler mig så mega heldig og lidt imponeret over, at det lykkedes mig at score dig. Jeg mødte det første gang, og det var da Anna og de andre lige havde bestået. Du havde sørget for hele arrangementet. Der fik du trods alt et plus. De fleste plusser var du trods alt, da du kontaktede mig og anmodede om Annas hånd. Så tak for dig, og dig loftet først. Jeg har altid tænkt, at jeg en dag skulle overdrage min lille pige til en dejlig mand. Men jeg ved, at det ikke er nogen lille pige, men en meget, meget stærk ung kvinde, jeg nu sender i armene på. Du sidder her som den smukkeste brud, og jeg fyldes af kærlighed og umådelig stolthed. Tænk, at det er min datter. Så er du det bedste, der er sket i Annas liv. Den absolut bedste mand for hende. Du er den bedste svigersøn for min mor og far. Okay, og du er også den bedste svoger for mig. Det er cirka 5,5 år siden, at vi første gang mødtes i Deloitte. Og hvis nogen havde sagt til mig dengang, at jeg ville ende med at blive gift med ham, den lækre fra Digitimet, så havde jeg ikke troet på det. Nu har jeg så været heldig at få lov at bruge resten af mit liv sammen med dig. Og hver dag fylder du mit liv med den samme varme og glæde. Du husker mig altid på, hvad der betyder mest i tilværelsen. Og der går ikke en dag, hvor du ikke viser, at du elsker mig. Uanset hvor travlt vi har, så har du altid tid til at stoppe op og give mig et kys og fortælle, at du elsker mig. Du prioriterer kærligheden over alt andet. Og det er virkelig sådan en mand, man har brug for gennem sit liv. Det er virkelig inderligt en dag, som jeg håbede på, siden den allerførste gang, jeg så dig. Tak for altid at være så positiv, smilende og så højligt grinende, at man ikke kan andet end selv at grine. Når livet det viser sig fra sin værste side, så har du en ven ved siden af dig, som har en evne til at møde dig på præcis samme sted, som er Frederik som din ven, så er der aldrig noget, der er helt skidt. Eftersom I forud har lovet hinanden at ville leve sammen i ægteskab, og nu har bekræftet dette for Gud og for os, som er her til stede, så forkynder jeg jer at være ægtefolk både for Gud og mennesker. Jeg tror ikke, der er nogen i dag, som er tvivl om, hvor meget jeg elsker dig. Og hvor meget jeg beundrer dig. Og det har siden første gang, jeg så dig til i dag, hvor vi står som mand og kone, været en fuldstændig fantastisk og uforglemmelig rejse, vi har troet på. En rejse, som startede med en beundring, som blev til en forelskelse, men som hele tiden har været en drøm. Nemlig drøm om Anna.